Betragter du dig selv som en high performer, men føler dig konstant bagud, overvældet og har svært ved at tage de rigtige beslutninger? Vi er Martine og Benjamin fra Sensate og har sammenlagt over 20 års erfaring inden for elitesport og performanceoptimering. Vi har lige lanceret et online vejrtrækningskursus, hvor vi har samlet de simpleste og mest effektive redskaber til at håndtere stress og præstere på højt niveau, uden at miste sig selv i processen. Kurset er bygget op omkring 3 faser, hvor fase 1 omhandler den funktionelle vejrtrækning. Og her vil du lære, hvordan du optimerer din daglige, oftest ubevidste vejrtrækning for større stresstolerance, bedre blodcirkulation, lavere blodtryk, skarpere mental fokus og meget mere. I fase 2 lærer du specifikke vejrtrækningsteknikker, som du kan bruge både akut og forebyggende. Hvordan du kan få ro på, når du føler dig overvældet, men også hvordan du kan få et skud af energi, når du føler dig demotiveret og energiforladt. Og i fase 3 arbejder vi videre gennem længere og mere dybdegående vejrtrækningssessioner, som vil skabe en tættere connection til dig selv, dine personlige værdier og verden omkring dig. Køb via linket her, eller endelig ræk ud til os, hvis du skulle have nogle spørgsmål til kurset. Vi glæder os til at være med dig på rejsen.